flytter hun, så kan de sgu rende ind. Det er ham der rigtig god nu. Blissy, Blissy, kom. Blissy. Hej, hej. Den anden vej. Blissy. Ja, hej. Turn around. Kom så, kigge. Hej, unger. Hej, unger. Ja, nu kom jeg for tæt på. Det er rigtig Ja, det var farligt. Ja, grimme kamera. Blissy. Blissy. Hej, Blissy. Hej.